projekt hele dagen. Du åbner døren ind til containeren, og lige pludselig, så kan du mærke det. Du bliver grebet af stemningen, du bliver grebet af energien. Du har bestilt lige netop det, som I plejer, nemlig 10.000 mælkesnitter. Men det er sådan, der er et eller andet, der forstyrrer dig over hjørnet. Du vender dig om, og ind ad døren kommer en stor, flot lagmand, iført en stor kædedragt og snowblades. Lige pludselig kan du bare høre ham. Indlever, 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 indlever. Fucking psykopat. Indlever. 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 Det er derfor, vi elsker at være på forløb. Man tror altid, aftenen slutter, før den gør, men det er ikke i aften. Du ved, du skal op, når tutten åbner i morgen kl. 8. Men allerførst, så skal du holde være med. Du baner dig vejen allerførst ned ad lejegaden for at komme ind i tutten, som ender ved at blive en kæmpe fest for flere tusind mennesker. Du finder ud af, at hvis du drikker 10 kokjord, så har du gennemført kokprokorner. Og lige pludselig er aftenen meget bedre. Du hører lagmand i baggrunden. Han er fucking fuld efter jer. Indlever, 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 indlever. Det er derfor, vi elsker at være på forløb. Indlever. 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 Det har været en fucking lang aften, og endelig er du på vej hjem. Du er selvfølgelig den i gruppen, der aldrig nogensinde får en lejerkæreste. Men det er også okay, for du har haft en fuldstændig perfekt aften. Du kæmper som en lille gris med at få dine vandrestøvler af. Det virker fuldstændig umuligt, men endelig så sker det. Du ligger der i teltet, de andre snorker. Du kan ikke sove, fordi det hele drejer rundt. Lige pludselig kan du høre dem. De står ude foran dit fucking telt. Det føles næsten om, de står og kalder dit navn. Ja! Indlever, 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 indlever.